denne video vil jeg præsentere funktionerne i Jablotrons tracking-systemer. Jeg starter med at logge ind på hjemmesiden jablonet.net. Det jeg ser på det her skærmbillede er de aktive enheder, f.eks. alarmer i sommerhuset, i privaten, i erhvervet, eller tekniske alarmer og andre enheder, som er tilkoblet MyJablotron-kontoen. I det her tilfælde er der kun én enhed tilkoblet, en CU08 Autotracker, som fremgår under navnet logbog. Det første man ser er et billede af en opslået bog eller logbog. Det man ser på den venstre side af bogen er en kalender, hvor det er muligt at gå ind og se enkelte datoer og den kørsel, der er blevet foretaget på de enkelte datoer. På den højre side ses en oversigt over de køretøjer, der er tilknyttet kontoen. I det her tilfælde kun ét køretøj, en Mercedes kassevogn. Man kan desuden se, hvor langt det pågældende køretøj har kørt i denne måned. Og hvis man havde en flåde med flere køretøjer, vil man se et samlet kilometertal nederst på siden. Jeg trykker nu ind på en specifik dato i kalenderen for at se oplysninger om kørsel på den dag. Jeg vælger den 28. februar. Og her kan jeg se, at vores Mercedes kassevogn har kørt 118 km samlet på den pågældende dag. Og jeg kan desuden se hver enkelt distance defineret ved start og stop af motoren. Jeg kan se, hvor lang den enkelte distance har været, samt maksimum hastigheden for den pågældende distance. Hvis jeg trykker på fanen kort, fremgår de enkelte ture på denne dato med hver deres individuelle farve. Her kan jeg trykke ind på den enkelte tur og se tophastighed og afstand. Jeg går nu tilbage til forsiden. Under den opslåede bog er der 4 valgmuligheder. Et totalt overblik, biler på kort, en logbog over tilknyttede biler og en logbog over chauffører. For at få oplyst danske enheder vælger jeg beliggenhed Danmark. Jeg trykker nu ind på det totale overblik. Her kan jeg se, hvor mange kilometer enheden har kørt hver måned siden den blev installeret, samt det samlede kilometertal for enheden. Jeg går nu tilbage på forsiden og vælger biler på kort. Her kan jeg se alle de tilknyttede biler på et Google Maps kort. Jeg kan se, at vores tilknyttede Mercedes kassevogn holder på Egårdsvej i Gadstrup. Havde man haft flere biler tilknyttet kontoen, ville man kunne have haft glæde af funktionen nærmeste bil til adresse, hvor systemet oplyser, hvilket køretøj, der er nærmest den adresse, man indtaster. Ved at klikke på pilen kan jeg desuden se status for dette køretøj, og jeg kan se dets præcise position. Jeg går tilbage til forsiden. Under punktet logbog over biler ser jeg en oversigt over de køretøjer, der er tilknyttet kontoen. Jeg kan trykke ind på de enkelte køretøjer og ændre oplysninger som hvilket navn køretøjet er kendt under, hvilken tidszone det kører i, dets nummerplade, brændstof og hvem der er chauffør på bilen. Jeg går tilbage til forsiden. En smart funktion, når det kommer til at lave kørselsregnskab, finder vi ved at klikke på Mercedes kassevogn i bogen. Her får vi muligheden
for at indtaste brændstofpåfyldning. Her kan vi indtaste dato for påfyldning, hvor meget der er fyldt på, og hvad påfyldningen har kostet, samt hvor benzinen er købt. Endelig går jeg ind under logbog over chauffører, hvor vi kan se, hvilke chauffører vi har oprettet i vores system. Tak fordi du så med, og god fornøjelse med Jabotrons tracking-systemer.